I den her video gennemgår jeg et træningskoncept, hvor du blander squats med ikke at trække vejret. Så i den blå tæller kan du se antallet af squats, og i den røde tæller kan du se antallet af vejrtrækninger. Og fremgangsmetoden er egentlig meget simpel. Mens du hviler i den dybe squat, må du gerne trække vejret gennem næsen. Og så når du har åndet ud, så begynder du at squatte og holder vejret. Og det træner din CO2-tolerance, fordi der lynhurtigt ophober sig masser af CO2. Du kan også vælge at holde vejret på indåndingen, imens du squatter. Det vil være mere begyndervenligt, fordi der så ophober sig CO2 langsommere i lungerne. Fordi at der er mere luft i lungerne, som CO2'en skal opløses i. Men uanset hvor meget luft du har i lungerne, når du holder vejret, så er det et forholdsvis udfordrende træningskoncept. Og der er en masse vejrtrækningsøvelser, som er meget nemmere og mildere, som du bør starte med, hvis du ikke har prøvet at arbejde med vejrholdning før. Der er jo af gode grunde et indbygget ubehag forbundet med at holde vejret. Og derfor vil den her måde at træne på altid indebære en konfrontation med det ubehag, og en mental træning, en evne til at udholde og bevæge sig selv under pres. Du behøver dog ikke presse dig selv så hårdt, som jeg gør i den her video. Prøv at høre en gang, hvordan jeg nærmest gisper efter luft. Du behøver slet ikke presse dig selv så hårdt for at træne din CO2-tolerance. Det eneste, du skal opleve, det er en mild grad af lufthunger eller lyst til at trække vejret. Det behøver ikke være en voldsom hunger, og du behøver ikke have krampetrækninger i dit mellemgulv, for at træningen virker. Intensiteten kommer an på, hvor mange squats du laver i forhold til, hvor mange vejrtrækninger du tager. Så for eksempel her i starten af den her video ligger jeg tættere på 2 squats til 1 vejrtrækning, men i løbet af de 111 squats i alt, så falder den ned på 1,3. Og du kunne starte med for eksempel at lave 1 squat og 1 vejrtrækning, cirka det forhold. Det vil også være let at holde styr på, fordi så hvis du for eksempel har taget 5 squats, mens du holder vejret, så ved du, at du har 5 vejrtrækninger til at hvile på. Og så hvis du så laver 4 i det næste runde, så kan du så tage 4 hvilevejrtrækninger og se, hvordan om du kan opretholde den frekvens. I den her video er der ikke rigtig en systematik. Hvis du følger med i tallene, så vil du se, at det svinger meget, hvor mange vejrtrækninger jeg tager, når jeg hviler. Og det var simpelthen bare for at prøve nogle forskellige rytmer af, og sikkert også for variationens skyld, at jeg gjorde det. Mentalt så var det, jeg primært fokuserede på, det var at tælle, hvor mange squats jeg lavede. Så jeg talte fortløbende 53, 54, 55, 56, 57, 56. Og så sad jeg bare og trak vejret og huskede på 56, 56, og så 57, og så 58. For at ligesom holde styr på, hvor mange jeg ville lave i alt, for jeg havde det her mål om at lave 111. Og det var så først bagefter, jeg sad og talte vejrtrækningerne manuelt her i videoredigeringsprogrammet, sådan at jeg kunne få den her indsigt i, hvordan træningen rent faktisk gik. Så nu er vi ramt omkring 60 squats på 3 minutter, og det er lidt af et maraton at lave så mange squats, og jeg synes selv, det var enormt hårdt det her, også mentalt, at skulle så højt op i gentagelser. Og jeg har kørt det masser af gange, hvor at målet var at lave 50 squats eller 25 squats. Bare det der minut, det tager at tage 25 squats uden at trække vejret, har en super tydelig og spændende effekt. Nogle af de ting, jeg oplever, når jeg laver den her træning, det er, at jeg kommer selvfølgelig super i kontakt med min vejrtrækning, og jeg føler mit mellemgulv, altså jeg kan mærke det, det bliver udfordret. Selvfølgelig at jeg bliver klar i hovedet. Jeg føler, at det renser min næse, fordi jeg kun trækker vejret gennem næsen, så jeg får sådan en følelse af at blive godt iltet igennem. Og jeg føler, at mine sanser bliver skærpet. Måske er det også, fordi jeg altid vælger at lave den her træning udenfor i frisk luft. Det vil jeg klart anbefale. Så er der en form for hengivelse til at lytte til min egen vejrtrækning og være til stede i mine omgivelser. Og ja, nu jeg tænker efter, så er jeg ret sikker på, at jeg aldrig har gjort det indenfor. Sidst i forhold til effekt, så fordi jeg laver squats og tager vejrtrækningerne nede i den dybe squat, så oplever jeg selvfølgelig, at jeg bliver mere mobil og vant til at være i de positioner og lave de squats. Og jeg vælger også at lægge vejrtrækningslaget oven på så mange squats, fordi at jeg masser af gange har lavet 100 squats ad gangen. Så måske er der et princip der, at du ikke skal lave flere squats med det her vejrtrækningskoncept, end du allerede har lavet bare ud i en køre som en squat-træning. På samme måde vil jeg også anbefale dig, hvis du øver dig i vejrholdning, mens du løber,
eller går, at du ikke gør det på distancer eller hastigheder, som du ikke er vant til. Så hold dig inden for, hvad du fysisk nemt kan gøre, og så læg vejrholdninger oven i det for at træne din CO2-tolerance og din evne til at kontrollere din vejrtrækning, imens du bevæger dig. Og faktisk som en form for opvarmning til det her træningskoncept, hvor du holder vejret komplet, mens du squatter, så kunne du starte med bare at trække vejret gennem næsen, mens du squatter, og se, hvor hurtigt du kan lave dine x antal gentagelser, uden at din mund åbner sig på noget tidspunkt. Det er også en kæmpe udfordring og sætter en begrænsning på, hvor hurtigt du kan squatte. Så det var en masse tanker om de luftløse squats. Og uanset om du vælger at prøve det af eller ej, så håber jeg, at du har lært noget, og at du vil forblive nysgerrig og åben over for måder at bruge din krop på, som er nye og uvante, også inden for kulturen, du færdes i. Husk, det er et avanceret træningskoncept, som nok ikke burde være din første møde med vejrholdning. Men hvis du føler dig klar til det, hvorfor så ikke kaste dig ud i det? God træning.